Så skal vi i gang med den tredje opgave i biologi. Og i den her uge, der skal vi kigge lidt på diffusion. Vi skal se, hvordan molekyler bevæger sig. Men mere end det, så skal vi kigge på, når vi har en cellemembran, som vi kiggede på i sidste uge, hvordan molekyler så bevæger sig over cellemembranen. Så det er den første del af opgaven. Den anden del af opgaven, det er osmose, og det er, når man kigger på vand, der bevæger sig over en cellemembran. Og der er lige et par spørgsmål til den også. Der er 2 svære spørgsmål, men hvis I allerede er herinde og ser min introfilm, så er jeg nok sikker på, at så fortsætter I videre til den anden film. Så i den her uge, der har jeg en lang film. Det er en, jeg har lavet for længe siden, men i den film, der gennemgår jeg både diffusion og osmose. Hvis der er noget, I gerne vil have uddybet eller forklaret mere, så skriv endelig, så vil jeg gerne lave nogle flere film. God fornøjelse med den her uge.